Hej selv sammen i dag, der er det simpelthen blevet tid til endnu en script sådan der. Og det er mega, mega nice, fordi i dag der skal vi simpelthen kigge på noget, der hedder events i script. Og det glæder jeg mig til at vise jer. Men inden det video starter, så vil jeg lige sige, at vi prøver et andet setup i dag. Et setup, der er lidt nemmere at måske for jer at lære med i. Og for mig at vise, hvad det er, jeg mener. Fordi at før i tiden, eller i de sidste par videoer, der har vi gjort sådan, at... At jeg har lavet hele scriptet, og så viste jeg sådan til sidst, hvad det gør. Nu vil jeg prøve at sådan lave et step til at starte med, og så vise, hvad det gør, og så lave et nyt step. Og sådan, fordi at, så tænker jeg, I kommer til at forstå det lidt bedre, fordi at det kan være, at det er lidt forvirrende, når der bare står tekst. Og man slet ikke ved, hvad det er, der foregår og sådan noget. Og så vil jeg også til at lave nogle rigtige scripts, hvis man kan kalde det, altså noget, nogle brugbare scripts, nogle man rent faktisk kan bruge sådan noget. Det tænker jeg, vi gør i næste søndag, så hvis I glæder jer til det, så husk lige at smide et like på den video. Skal vi se, om vi kan ramme 17 likes, det tror jeg godt på, at vi kan. Det tror jeg godt på, at vi kan. Kan vi godt det? Det tror jeg godt på, at vi kan. I skal bare gå ned og smack like-knappen, det kan I godt. Og så gør I den bare blå. Så blå som I hovedet kan. Prøv at se noget. Altså hvis I trykker hårdt nok, så kan det godt være, at den bliver mørkeblå. Og det har man ikke set før. Prøv at se, hvis den bliver mørkeblå. Altså sådan helt mørkeblå. Sådan, mørkere end det vand derude. Pludselig blev det. Det kunne være sejt. Prøv at gøre det. Jeg ved ikke om det virker, men det kan godt være det gør. Prøv at gøre det. Men i hvert fald, så skal vi kigge på noget events i dag. Og events, det er egentlig, når at for eksempel, der er en masse events. Jeg har lagt en liste ned i beskrivelsen af videoen, hvor jeg kan finde alle events, der følger med det normale script. Der er selvfølgelig en masse andre events, der også følger med, hvis I har nogle script addons. Men jeg lægger lige dem til de normale scripts ned i beskrivelsen. Og events, det er egentlig, når for eksempel, at man kan lave et event, når jeg smadrer noget. Altså, det er et event, det er, når der sker noget i spillet, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så hvis jeg nu smadrede det her, den her blok her, så kunne der ske et eller andet. Altså, kunne man, tjekke, om hver gang, at du bliver smadret en blok, så kunne man tjekke det, og så kan man, gøre et eller andet, når det er. Så derfor går vi ind i Notepad++, så åbner vi op her, bum, for Notepad. Bum, ja, jeg har lige skrevet SDF her. Sådan der. Og så prøver vi simpelthen at gøre det sådan her. Fordi det tænker jeg, det kunne være ret nice. Jeg ved ikke, om det kommer til at sådan fungere ordentligt. Men nu prøver jeg bare at gøre det sådan her. Hvis det fungerer, så kan det da være, at vi gør det til eftertiden også. Men i hvert fald, så tænker jeg, at vi skal prøve at starte med at gøre det der vise med, når man smadrer noget. Og det man egentlig kan, det er, at man skriver unbreak. For det betyder, at hver gang man smadrer noget, altså unbreak, altså hver gang der går noget i stykker, Så sker der noget. Så kan vi klikke enter og putte tab ind. Og så kan vi skrive send, for eksempel. Så skriver vi send, du har smadret. Så skal vi skrive A her. Og så kan man skrive, vi havde jo om variabler. Der bruger man de samme procenttegn, shift 5, hvis man var i tvivl. Og så kan man skrive event block. Og det er simpelthen den block, der bliver smadret. Så kan man simpelthen sige, at hver gang at man smadrer noget, så kan den simpelthen sende til personen, der smadrer den, hvad det er, han har smadret. Så går vi ind her i Minecraft, og så skriver jeg bare /sk reload, og så skal jeg lige skrive det her SQS foran, fordi at jeg har lagt det i en mappe, der hedder SQS, men I kan bare skrive jeres navn og sådan noget. Bum. Sådan der, og så nu, hver gang vi smadrer noget, så burde det stå i chatten. Så hvis jeg har 3, 2, 1, bum, så står der simpelthen, at du har smadret grass. Det står selvfølgelig på engelsk, men det fungerer. Så der står grass her, for eksempel, så hvis vi nu tog polished diorite, så står der stone. Men det er fordi, den bruger det her, I kan se Minecraft colon stone, så er det Minecraft, eller så er det stone nummer 4, den her. Men der står stadig, der står stone. Jeg ved ikke, om man kan gøre det på en anden måde, det kan man nok godt, det burde man godt kunne. Men ja, der står daisy her, der er forskellige slags daisy, er der ikke det? Jo, det er der, tror jeg. Jeg ved ikke, den hedder det en daisy? Er det en daisy? Ja, jeg tror ikke, der er andre daisy'er. Nej, okay. Det virker i hvert fald, det gør det. Og hvis man smadrer sand, for eksempel her, så står der sand block og sådan noget. Man kan også gøre noget andet, hvis man nu hvis vi går hopper ind i Notepad igen her, så kan man sige onPlace. Og det fungerer helt præcis som det samme som onBreak. Det er bare, at hver gang man sætter noget, så vi kan også skrive, du har placeret eventblock. Eventblock. Og så husk den her bindestreg. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg behøver noget, når jeg tænker over det. Det behøves ikke. Men det gør jeg bare. Det ved jeg ikke. Det er en vane. Så hopper vi lige ind i Minecraft igen, og så siger vi lige reload her. Så hver gang jeg smadrer, så kan vi se, at vi sætter grass her. Altså hvis vi sætter noget long grass, eller sådan noget. Og det er ret nice, til at man kan bruge det til en masse ting. Hvis nu man sætter bedrock, og så
så bliver man bandet, fordi det er en blog, man ikke skal have og sådan noget. Så kunne man bare for eksempel, så kunne man skrive, så kunne man skrive, F, eventblog. Og hvis jeg kunne stave eventblog is bedrock, så kunne man skrive, ban, player, for, jeg tror, nu er det lang tid siden, jeg har brugt ban, men så kan man godt skrive, du har ikke adgang til denne blog. Jeg tror, at man gør det sådan her. Jeg er ikke helt sikker. Men I forstår pointen. Vi kan lige tjekke det der, hvis der er, I vil bruge det. Men jeg tror ikke, det helt det virker. Men man kan i hvert fald nok bare sige banplayer. Sådan der. Og så banner den til man spilleren. For hvis man sætter blackbook, og man ikke skal have det. Så kan man nok gøre noget andet. At for eksempel, når man on damage. Hvis man slår nogen, eller slår dyr, eller gør et eller andet, så kan man sige send, og så du slog. Og så kan man sige, hvis vi sender farve, ja, gul. Og så kan man skrive victim, fordi det er simpelthen offeret. Så man skal lige være opmærksom på, i sådan noget, i damage, der er der to parter, altså der er to sådan vinkler. Altså der er den, der bliver slået, og den, der slår. Så derfor, når man skriver send, så bliver man nødt til at sætte to attacker bagved. Fordi ellers så ved script ikke, om det skal være til victimen, den sender, eller om det skal være til den person, der slår. Men vi vil jo så gerne have, at det er til personen, der slår, der får den her besked her. Man kan også have skrevet to victim her, men så skulle man nok have skrevet noget med, at du blev slået af attacker, kan man også skrive her, for eksempel. Men nu skriver jeg bare lige attacker her. Og så går vi ind i Minecraft, bare lige for at tjekke, hvad det er, vi rent faktisk har lavet. Jeg skal lige lave det der. Og så kan vi lige tage et for. Jeg har lige lige gjort et par klar her. Sådan der, bum. Hov, nu kommer jeg til at smadre kisten. Nu står der, du har smadret chest. Det er nice. Og så, hvis jeg nu slår foret her, bum, står der, du slog sheep. Og så, hvis du nu havde været en player, så kunne man også have gjort det der med victim. Men, altså, hvis det bare havde været et for, så gør det jo ligesom ikke noget. Fordi den kan jo ligesom ikke forstå noget. Forstå, hvad der sker. Man kunne selvfølgelig også gøre det, hvis man havde en... nu ved jeg ikke, om jeg har slået mobs fra. Det her er jo nok... zombie. Og jeg ved ikke, om jeg har gjort det, men det kan være, jeg kan. Høj. Det virker også ved en zombie i hvert fald. Så du slog zombie. Jeps. Og hvis du går ind i script igen, så kan man også gøre noget andet. Man kan simpelthen også lave, hvis at det, jeg går på noget græs. Så kan man skrive on walking on grass. Så hvis man går på noget græs, så skal den simpelthen gøre noget. Og så kan vi sige send. Det bliver så lidt spam i den her. Fordi det gør hver gang, at man går på noget græs. Men du har taget, skal vi skrive, du har taget et skridt på græs eller sådan noget. Og så går vi simpelthen ind i script igen. Eller i Minecraft igen hedder det. Og så hver gang vi går nu, står der, du har taget et skridt på græs. Og det er lidt irriterende. Men pointen er, at pointen er, at hvis man går på sand, så sker der ikke noget, men hvis man går her på græsset, så sker der noget. Og det samme med gravel herover, der sker der ikke noget, men der sker noget, hvis man går på græsset her. Så det er lidt tight, at man, så for eksempel, hvis nu man lavede et parkour map eller sådan et eller andet, og så man ville gøre sådan, at hvis folk faldt ned på græs, altså på græs, det var sådan en blok, man faldt ned på, at man så blev bare warpet tilbage, så kunne man skrive for eksempel, teleport player to, så kan man lave en variable, og så skrive spawn, for eksempel. Eller så kan man også bruge med, hvis man havde en command, altså make console execute command. Altså det er en måde, hvor man får console til execute en command, så kan man skrive spawn, og så player, sådan her. Så kan man skrive for at få spilleren tilbage til spawn, hvis man vil lave sådan noget parkour og sådan noget. Så det er meget nice, det er ret nice at bruge, altså man bruger events ret meget, hvis man vil lave noget sejt og sådan noget, så det er en ret god ting at kunne. Man kan nemlig også lave et chat-system, så hvis man skriver on chat, så kan man skrive cancel event. Fordi at I kunne lige se der, vi skal gå ind vi kan lige sætte et hashtag her, så det ikke sker noget hver gang, at vi går på græs, så kan vi lige sætte hashtag, så vi de her to her. Og hashtag, det gør egentlig bare, at man laver det til en kommentar, som scripts og bare glemmer. Ja, og så skal man ikke, så tæller den ikke med i. Eller så gør den det ikke. I kan se i chatten, at der står bare mit navn. Og ja, det er rødt, fordi jeg er OP. Og så står der med sådan noget essentials standard noget. Og det gider vi jo ikke have, fordi det ser rigtig grimt ud. Derfor kan man da on chat, og så canceler man simpelthen event, så at så den der besked fra essentials ikke kommer. Men så kan man skrive broadcast
for eksempel her, broadcast, og så kan man sige E, og så sige player, så kommer man i en gul farve, og så kan man sige D for eksempel, og så message. Eller vi kan også sige A, skal vi sige A, og så message. Og så message, det er egentlig bare det, der vil have stået heroppe, eller det, man skriver i chatten, som så bliver cancelled, men det er kun essentials, der bliver cancelled, så du kan godt bruge message her, hvis jeg kan få snakket. Og så går vi lige ind i Minecraft igen, og så skriver vi her, og så hvis jeg skriver noget, så står der simpelthen lavst med gul i stedet for rød, og så står der med grøn skrift i stedet for hvid skrift. Og nu kan I se, at nu står der ikke noget, når vi går på græs alligevel. Det har vi gjort der før, men nu har vi sat komma, eller hashtag ved det. Og så vil jeg lige vise den sidste ting, og det er simpelthen, at man kan lave noget med nogle skilte. Man kan skrive unsigned change, og så kan man sige set, for eksempel, det betyder, at når at et skilt ændrer sig, så i vores tilfælde kan det være, når vi bare placerer et skilt, uden at skrive noget, eller ved at skrive noget, det er faktisk lidt lige meget, men så kan vi sige set line 1 to, det ved ikke, script center eller sådan noget. I don't know, og så kan vi sige set line, line 2 to, det ved jeg ikke, jeg skal skrive, jeg skal bruge A eller sådan noget. Altså episode 4, tror jeg. Jo, det er episode 4 det her. Og så kunne vi gå ind i Minecraft igen, og så lige reload. Og så kan vi tage et skilt, sign. Og så kan vi, hver gang vi placerer et skilt nu, så burde det blive, så uanset om vi skriver noget her, på de første to linjer her, så kommer der bare til at hedde script center, episode 4. Og så uanset, så står det bare, uanset hvad vi skriver. Men hvis vi så skriver noget på de her linjer, så kommer det op på skiltet stadig, så kan vi skrive, det er mega fedt, husk at like. Sådan der, bum. Og så står der script center episode 4, det er mega fedt, husk at like. Og det er ret nice, især hvis man vil lave sådan et eller andet custom, når man laver et eller andet, en chest shop for eksempel, det kunne man godt lave sådan at at man kan også lave on right click i det der herinde i script. Nu kan jeg gå ind i script her og vise det. Så kan man have lavet on right click on a sign, og så kan man sige if line 1 is, og så kan vi tage det her script sådan der. Så hvis man vil lave en chest shop eller sådan noget, så kunne man gøre et eller andet, så kunne man skrive et eller andet under her. Og så tjekker den om det der, så kan vi skrive send, husk at like og subscribe, hvis vi skal sådan der, bum. Og så kan vi gå herind, og så kan vi sige her reload, og så bum. Så står der husk at like og subscribe, fordi at script center står her ovenover. Og det er ret nice. Så kan man lave et eller andet chest job, hvis det var det, man ville. Men i hvert fald, så håber jeg, I kunne lide den her video her, og det var meget nemmere at forstå end normalt. Fordi det håber jeg, det var, og det er sådan, det skal være. Og så har jeg tænkt mig at lave et sjovt event. Eller hvad hedder det, et sjovt script næste gang, med et eller andet, som man rent faktisk kan bruge til noget. Jeg tænker lidt, når nu har I jo siddet, hvis I har siddet her helt til slutningen, så kan I godt få en lille leak, hvad det kan være. Jeg tænker sådan et kit-pp-system, et kit-system, tænker jeg, at vi skal prøve at lave, hvor man kan lave nogle kits med måske noget cool navn og sådan noget, det kunne være nice. Og så tænker jeg, at vi laver noget med måske noget gooder bagefter, hvis I kunne tænke det. Det kunne i hvert fald være nice. Men i hvert fald, så må I huske at smide et like på den video her, det kan være for rigtig fedt. Og så må I have en fantastisk god søndag, indtil vi ses næste gang. Hej.